Hvad er velkommen til, min du er velkommen tilbage til en episode af min FIFA 21 vej til Tom mål Jeg har faktisk glemt, hvad episode vi kommer til, selvom jeg er ret sikker på, at det episode, Ved du, Nej, jeg, jeg, ved godt, hvad episode det er, selvfølgelig ved jeg det. Det er episode 27. <laughs> da. Ja, Nå, på det tidspunkt, jeg optager den her video med dem her, så har Arsenal spillet øh, mod Burnley, og øh, Arsenal har tabt øh, 1-0 til Burnley. Og øh, Arsenal, de her, jeg tror faktisk, de, de har ramt et punkt nu i historien, hvor at, øh, de faktisk har brug for ændringer. Og øh, det er ikke bare én ændring, det er nok øh, 50.000 ændringer. Nej, det ser ikke godt ud også, at virkeligheden heldigvis ser det bedre ud for os i den her. Øh, fordi mine damer og her, som I nok ved, så i sidste episode spillede vi vores første Europa League kamp. Jeg ved godt, at det er Europa League. Det er ikke lige faktisk det mest prestigefyldte, men vi vandt over Barsax her. Vi vandt over øh, Crystal Palace, og øh, vi har faktisk... Ja, vi spillede... Jeg spillede spil kun to kampe sidste episode. Færdig nok. Vi var på okay, så vi spillede to kampe i sidste episode, det kan jeg ikke huske, men det går vi meget. Uh, og jeg har besluttet den for, fordi jeg gerne vil lidt vide den her episode, så tænker jeg, at vi simulerer kampen mod United, fordi det er Carabao Cup. Og uh, så har vi en boldskamp, som jeg tænker, at vi tænker skal spille, en Salzburg kamp, vi tænker at vi skal spille, og så simulerer vi de to kampe her og spiller Rangers kamp, så vi siger, at når vi er færdige med episoden dag, så er vi uh, ved den 23. oktober. Men inden vi selvfølgelig går i gang med episoden, så er det tid til dagens kommentar. Dagens kommentar i dag, mine damer og herrer, det kommer simpelthen fra en ring af Victor Dahlsgaard. Jeg har fået nogle venner til at sop, øh, til dig, fordi du er en mega god YouTuber, og det synes de er også nu. Så jeg sætter stor pris for, at du er være til dine venner, og øh, hvis I ser med derude, så skud til jer. Øh, jeg sætter virkelig pris på det, og øh, husk, hvis du gerne vil have dagens kommentar i næste episode, eller bare næste video, tror jeg, fordi næste video det bliver nok enten spiller karriere hvis ikke jeg ender med at fucking smadre min computer på grund af det, eller også, så bliver det... Endnu en episode var en Men jeg skal også snart have optaget, hedder det, reparere kæremål. Lige nu som det ser ud, så lignede det, at vi skal reparere FC Midtjylland. Så ja, ja. Så det er ting, jeg vil gøre mod kampen mod United, fordi jeg, jeg vil, jeg, vil, egentlig gerne, jeg skal være lidt sige, normalt så vil man ikke tabe sådan en kamp her, men jeg, jeg, jeg vil faktisk sætte pris for, hvis vi ikke, at vi skal røve ud af Cardboard Cup, fordi at øh, vi har Europa League, Premier League, FA Cup, og hvis vi så også har Carabao Cup, så vil det blive et kæmpe, kæmpe stort problem. Det er ikke engang det her, det, okay, det er, I. okay, jeg tror det er, I. okay, I Cup og Carabao Cup, kan vi bestemme jer? <laughs> hvad er det skal hedde. Øh, så derfor så tænker jeg, at vi spiller andet holdet, fordi at, øh, jeg, vil, jeg, jeg, prøver måske med en af de bedste her på at ryge ud. Øh, så det er det andet holdet, som det sidder lige nu, det er en 4-3-3 bare uden fallesinier, og øh, det, jeg tror ikke, der er én spiller på det hold her, som der er på første holdet, det skulle jeg ikke mene. Så ja, Larsen får også spilletid, Andreas Skålsen får spilletid, og øh, forhåbentlig taber vi. Jeg, jeg, jeg sidder faktisk ind inderst inde og håber, at vi taber, for jeg gider ikke spille Cowboy Jeg vil bare gerne ud af den her, fordi at, øh, der er ikke nogen, der giver en fuck for det. Så vi spiller andet holdet, så er vi klar til kamp mod Wolves, og vi spiller 2-0. Ja tak, vi taber. Og øh, det er jo Carlos scorer, og Melinda scorer, Og vi øh, stod der syv 1 i skud. Jesus Christ, okay, vores andet hold, det er... Øh, Ja, det, det, er ikke, det er ikke det bedste, men øh, ved du hvad, jeg byder Cup, -Cup, så det er allerede en... Altså, det kommer vi ved topkampen, men for mig er det sådan en sejr. Ah, fuck man, jeg kommer til at sige til ham her, Bella Ketchup, at øh, du lovede mig at få, øh, få minutter til, men... Øh, og så blev jeg ikke engang valgt til bænken. Øh, jeg kan ikke sige noget end undskyld. Jeg lovede ham faktisk, at øh, jeg ville øh, ja, give ham chancen, så... Øh, ja, lad os ikke snakke med. det. Kieran Sheehan her kommer og siger, at den ka kommende kamp er afgørende. Selvfølgelig vil ikke bænket... Okay, så bare fordi jeg bænker dig en kamp... en kamp i, hvad hedder det... Øh, <laughs> Mod, mod, hvad hedder det, United, fordi at jeg, jeg, jeg rigtig gerne vil, hvad hedder det, tabe og jeg spiller andre hold, så lige pludselig var jeg sådan, jeg vil rigtig gerne spille, <laughs> så selvfølgelig kommer Tien ind mod, hvad hedder det, mod Wolves, men ja, en ting jeg vil dem her, det er, lad os lige se, hvor Wolves ligger henne, de ligger lige nu på en 13. plads, hvilket så faktisk er, Æh, det er ikke helt godt i forhold til Devolves, men øh, ja, vi, kan være ligeglade. glade. det er det hold, vi spiller mod. Lad os se, at der er nogle spiller, vi kender. Vi kender Netto. Vi kender, øh, jeg kender Netto. I kender måske også nogle af dem. Netto. Kramatis har vi hørt før. De har Adama Tarabe, a.k.a. the Motherfucking Brød. De har Stones. Æh, Rasmussen. Jeg ved ikke, jeg kan ikke helt huske, hvem Rasmussen er, men øh, jeg gætter på, at det er og hedder Rasmussen. Og øh, så tror jeg faktisk, at jeg kender så mange andre. Øh, uh, jo, oh, Gibbs jeg tror jeg, og CLN skal jeg hørt før, tror jeg. Men I ser også se med dem her. Vi skal ikke spille med vores andet hold. Vi skal spille vores første hold. Og uh, lad os komme med kampen. Uh, og lad os se, om vi kan tage uh, en sejr og tre point. Fordi vi har virkelig... Altså, jeg ved ikke, om... Jeg, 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 burde nok lige tjekke, hvor vi lagde uh, For jeg har glemt det. vi med dem her. At det her, det er simpelthen Møge New Stadion, som vi spiller kampen på. Og uh, Ja, det ved jeg ikke så meget. Jeg skulle lige lige lille bitte smule, spillet, fordi at, uh, det er lidt højt sådan der. Så ja, uh, yeah. kampen mod Wolves, som i virkeligheden er vanvittige Uh, de ligger på en 13. plads i 6 kampe, så de ligger de i i den her kæremål. Øh, uh, stadig er ja, lidt Premier League hold, og uh, altså, vi, kan, vi have stab til dem. Uh, I virkeligheden, så det, jeg, jeg, tror faktisk, hvis det var virkeligheden, hvor vi skulle spille med så tror jeg næsten, det er lige før, hvor er skulle være favoritter. Men uh, ja, nok om det. Vi tager kampen, og øh, uh, forhåbentlig vi tager vi en sejr. Oh my god, nu? Jeg siger det bare ikke, vi er fuldstændig væltet i forsvaret, men Balletto, han er, han er solid målmand. Vi ligger en bold herud til Sakadia, som er hurtigere end øh, deres forsvarsspiller. Spørgsmålet om der kommer nogen ind over. Det kan der ligger en flad bold ind. Og oh, rebound mål. Og min damer og herrer, den er, altså, den er serveret på et guldfad til Saul. Og uh, there we go. 1-0. Øh, først så kommer Daniel Martin til den, men uh, nej, jeg tror faktisk, den lige vil komme til Daniel Martin, men målmanden får uh, hånden på, og så rynner det til Saul, og hvis han er, altså, tak fordi han ikke misser der, det, det sætter jeg pris på. Så Saul, min damer her, med sit andet Premier League-mål, og uh, 1-0 ja, yeah. så det er roligt første halvleg indtil videre, og ja, uh, yeah, sådan skal det være resten af kampen. Kan vi cut det her? Kan, kan, kan vi, kan jeg, jeg, jeg glæder mig til at, at lave en flashback kamp. Eller en flashback ting, så man kan rewind, fordi det er jo nok... Uh, jeg skal ærligt sige, det gik så stærkt i der, så jeg er ikke rigtig noget af processen, der sker, men... Uh, Jeg, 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 altså, jeg, jeg, det, det er så fucked up i skuddet, jeg har ingen af dem, hvor jeg prøvede at skyde hen. Øhm, jeg ved ikke, om det er min fejl, eller om det er FIFA. Jeg, jeg kan ærligt tage, det ikke finde ud af det. Det er højst sandsynligt min fejl. Men altså, uh, en ting er for sikkert. Hold da op, det var godt nok dårligt, det der. Men 1-1. Uh, det, det er en meget mærkelig kamp, det her. Okay, Lennon, han er en super, han, han er en super, jeg ja, er ikke glad. Så altså, det, det er godt nok vanvittig redning der. En normal målmand på det tidspunkt der, han bare ligge sig ned. Men der er rent faktisk at han kan i det mindste prøve. Han tager faktisk bolden, så øh, kæmpe kan du ham. Jeg ved ikke, om Lauritsen har taget den der, men øh, en ting er for sikkert. Altså, det er ikke fordi, han, altså, er umulig færre end Lauritsen. Øh, men jeg tror faktisk, at det, er sådan, det er omvendt. Men nu ser her. Guendouzi til Bukayo Saka. Spade til Guendouzi. Til Saul. Oh my god, seriøst. Hvordan, hvordan redder nu de her bolde her? Altså, en ting er i hvert fald sikkert. Modteknologi. På den der? Hvem, hvilken idiot ville nogensinde være i tvivl om det der, den er inde Altså, man skal der i hvert fald være, altså... Man skal da være nærsynet gange 5.000, for ikke at se den der bold den anden. Modteknologi FIFA. Kan vi, lige, kan vi lige tage et moment til at appreciate, hvor dårligt det er lavet? at når det er, at man ser målteknologien, så stopper den lige og viser, at bolden er ikke inde. Og så viser den lige bolden ryge en halv meter længere frem bagefter. Målteknologien, man laver her. Verdens. Altså, det er fint i virkeligheden. Men altså, hvis de skal lave det i FIFA, så skal de i mindste lave det ordentligt halvlej der, og 1-1, øh, jeg ved ikke, det voldsmål der. Altså, jeg, sige, jeg synes, de har fortjent mål, fordi de har faktisk spillet, de er nok spillet lidt bedre end os. Øh, for jeg kan sige meget bedre. Øh, men de har spillet bedre, og øh, jeg synes egentlig, det, det er meget fortjent. Selvfølgelig vil jeg ønske, at det ikke var sådan, de skulle score. Men, øh, men ja, en til se med dem her, det er andet, at det skal være bedre. Og øh, forhåbentlig kan vi score et mål mere, og øh, vinde kampen. Lidt ligesom med, øh, med kampen imod øh, City. Øh, så øh, lad os gå med om kampen, eller lad os gå med om anden halvleg og lad os se, om vi kan tage tre point. En god bold det der fra Saul til Saka. Kan han gøre noget her? Saka lægger den tilbage til Saul. Det skulle ikke have været til Donny Marle, men ved du hvad? Det er ligegyldigt. Det er et mål, og Donny Marle scorer. God bold fra Saul til... Det er faktisk et rigtig godt spil mellem, hvad hedder det? Saul og Marle. Nej, ikke Saul og Marle. Saul og Saka. Og så en god bold ind til Marle, som lige får en prikker langt lang hjørne. Tæt på ramt stolpen. Øhm, heldigvis havde han ramt stolpen, men vi have. Men uh, god bold der fra... Uh, fra Saka, som skulle have været til Saul, men den kom til Marlen. Jeg havde, jeg havde lidt lidt i tror jeg, fordi hvis øh, Marl, han havde mistet den her, så, øh, så kan det være, at jeg måske havde, havde været en lille bitte smule sur. Men han har scoret, og det der tæller. Jeg er ligeglad, at vi scorer. Og ja, 2-1. Skide godt. Der er det nu igen med supermandsredning, og jeg siger det bare ikke. <laughs> han kan gøre det ikke nemt for Laudsen at øh, øh, komme på førsteholdet. Øh, men det giver også god mening, når han er over 10 rating bedre. Han er jo 12 rating bedre, fordi Laudsen er 75. Så nu er, jeg er Jeg kan sgu godt blive i En ting er sikkert, at nu har gjort det forrydeligt i den kamp her, og øh, ja, han er sgu en verdensmand. Altså jeg tror ham, og sådan som måske Saul, øh, det er nok de to bedste spillere i den kamp her, øh, uden tvivl. Daniel Marlen her på siden. Kan han trække ind i midten? Det kan han. Hvad gør vi her? Lægger han over til øh, Saul? Saul udenom her. Tilbage til Daniel Marlen ind til uh, Zakaria, som skyder, åh! Oh. Selv på at gøre det til 3 Jeg vil rigtig gerne lukke kampen her, fordi at uh, på det mest uforventede tidspunkt, uh, så kan de komme ned og skrue et mål. Men lad os se her igen. Martin. Martin. Åh. Oh. Jeg ved ikke, jeg, jeg føler bare lige for at prøve det udefra. Ja. <laughs> <Yeah. laughs> vi kommer til slutningen af kampen her, og uh, det ser ud til, at hvis det skal være en sejr til jer, så bliver det en smal en. Jeg synes, det er sjovt at tænke på alle kampe, vi har vundet i, i Premier League stort set det har været smalle sejre. Men en sejr, en sejr. Om du vinder 7-1, om du vinder 2-1, det er ikke på, at du får 3 point uanset hvad. Og vi får bare fyret den her bold væk, så vi kan tage sejren her. Og uh, Saka, går nok, den måske den mindste spiller og alligevel kan jeg godt have til den her. Og der er vi gået her. Vi vinder kampen, og ja, uh, yeah. det, uh, det skulle det skulle, det skulle godt. Det resultat, der vi nemmer her, har simpelthen fået på en 4. plads, hvilket som er der, hvor vi hører til. Og uh, det er kun Chelsea, Spurs og Liverpool ligger os over, over os, og... Uh, Ja, men øh, det er sgu godt indtil videre, hvis vi kigger på et hold, der er tog rigtig mange sæsoner. Okay, det er faktisk ikke, fordi det er så stort igen. Lige til den vilde chef i det, måske tre hold, men man havde regnet at være på sammen med. Ja, det er faktisk ikke, alle de, altså for 15 og ned efter, altså, det er rent faktisk hold, man regner at være på den plads. Øh, der er faktisk ikke, fordi der sker det store. Southampton er gode. Leicester øh, er gode. Det er, faktisk, det er, faktisk, meget normalt, hvad hedder det, tabel der. Det eneste, der er faktisk der er en lidt smule mærkeligt det tabel, der, det er, at Arsenal ligger fire. hvilket øh, er lidt urealistisk, men, <laughs> men ja, det var det. Ej, men her, vi kommer simpelthen til anden kamp for episoden, som bliver mod Red Bull af Salzburg. Og det er der har vi kører med Lausen i stedet for Leno, Holding i stedet for Saliba, Olsen op i stedet for, hvad hedder det, med, hvad hedder det, Nani Baduk. Og jeg tror, det er det, så det er ikke de st i stedet for, hvad hedder det, TNA. Så det er ikke så de store ændringer. Jeg har også en, vi har faktisk en ret ny bænk i dag. Vi har øh, nogen, der kommer til at få debut by her. Vi har Willock, vi har Marfo Panos, Cedric. De tre dem ting, der måske vi fylder ind senere her. Men mere det kommer til at gå helt galt, øh, så kan det godt være, at vi måske putter et eller andet eller sådan noget. Men øh, det er det hold, vi kører med, og øh, jeg forventer ikke andet en sejr. Ja. Vi skal kigge på deres hold. Nogle spiller der kender for deres hold, det tror jeg faktisk ikke. Øh, så øh, ja, vi skal bare i gang. Jeg, for, ja, jeg forventer ikke en sejr. Ja. Vi skal vinde over af øh, Salzburg, så øh, lad os komme i gang. Det vi gjort med dem her. Vores første europæiske kamp på The Emirates, og øh, ja, det skal være... Ja, jeg, kan ikke sige det igen. I ved, hvad jeg mener. Vi skal vinde kampen, og øh, udgjort, det kan ikke tage. Så lad os komme gang og forhåbentlig kan vi få en, nogle mål til Måske en et mål til hvem ved. En til, er vi sikkert at vi skal i gang med kampen, og øh, ja. Det sker ikke, det her. og oh, Lars, du er legende. Jeg troede lige, jeg troede lige. Seriøst? men det er simpelthen også bare utroligt, mand. Hvorfor lige også? Ja, yeah, ja, men det, er det, det, er bare held, jo. Altså, det er ikke... Det er <laughs> jeg, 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 ved ikke, hvad jeg skal længere. Altså, jeg, i første, første kamp, vi spiller, der må en voldspiller legit, legit ligge sig oven på mig. Og bare, ja, takle mig på den måde. Oh my god. Kommer vi bagud 2-0 nu? Eller skal jeg lave sådan redden, uh... Altså, jeg er ikke engang overrasket længere. Det, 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 jeg, jeg er kommet til et punkt, hvor der ikke bliver irriteret længere. Jeg synes bare, det er sjovt. Jeg er selvfølgelig irriteret. Men jeg, jeg, jeg begynder også bare at, begynde at grine af det her. Fordi jeg synes bare, at det er sjovt at se FIFA falde på det her niveau. Uh... Ja, jeg gider ikke engang brokke mig. Det er hvad det er. FIFA 21, det er... Uh første halvleg kommer til en slutning, og øh, ja, dårlig første halvleg uden tvivl. Og øh, vi taber til vi taber, jeg skal så ikke sige det her, men vi taber til Salzburg. <laughs> Alle holder til taber til Salzburg. Øh, eller, altså, vi kan selvfølgelig godt lave en banger en anden halvleg, men øh, det skal virkelig også være en god anden halvleg. Et minut til så lagt til. Vi spiller godt og vel fire minutter. Hvorfor ikke? <laughs> Alright, den her er done, og fordi jeg troede, at øh, vi ville være så godt foran den kamp, så havde jeg ikke tænkt mig at bytte Skov Olsen ud. Øh, og derfor så er når det må du engang på bænken, han er som reserve i den kamp her. Men øh, det vil sige, at Lacazette han er gået op som højre vinge. Øh, så det vil sige, at vi har i princippet to angriber. Den ene ligger så godt nok op som angriber. nu ser, at Daniel Marlen, han kan noget her. Daniel Marlen, masser af plads til ham. Inde i her. Over langhjørnen. Blokering nummer 7000 i den kamp her. <laughs> Ingen af lejen. There we go. 2-1. Godt mål for Daniel Marlen. Vi er inde i kampen igen, hvilket er, som er skide godt at se. Fantastisk sted for Don Marlon der lige tager et, jeg tror han tager et, et lille bum. Bagom, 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 jeg ved ikke, bagom sin, jeg ved ikke, hvad man kalder det fedt der, bagom. <laughs> og så det sker der noget langt i hjørnet. Og det er jo med her. Daniel Marlen han får det gjort. Og i det mindste, så skyder han ikke lige på målmanden, som der er sket også 7000 gange i den her, hvad hedder det, episode. Men øh, han skyder den faktisk forbi målmanden, så øh, der er håb endnu, der er håb endnu. Alt, øh, alt håb er ikke tabt. <laughs> Blokering nummer 7002, men vi her, den er ikke den er ikke af Den er, af pipsmist, den er simpelthen af vores egen Gwendusi. Ja, der var lige, hvad hedder det, der var lige en kæmpe mulighed til at se, han kunne få en friløber. Men nej, nej. Gwendusi, skal blokere den. Og by the way, der var lige blokering nummer 7003. Åh, <laughs> værsgo. 3-1. Ja. Yeah. Chancen for, at vi kom tilbage, den var, øh, jeg troede, den var der, men øh, desværre ikke. Øh, Coisa score, og øh, fortjent, fortjent de score. Uh, de, har ikke haft, de har tre skud og de har scoret på tre skud, så det er meget fortjent i foran. Uh... Hvad er der med FIFA 21 og stående saklinger? Det er fuldstændig åndssvægt. Altså jeg vil sige så meget her. Uh, de første to, jeg vil sige, de, de, fortjener at vinde kampen uden tvivl. Og når, altså jeg kan sige så meget, de vinder på grund af, at de blokerer alle skud, de laver succesfølge, eller takling hele tiden, og så at de, hvad hedder det, laver et sindssygt skud til at starte med, som 900 og gange ud af 1000 gange, hvis jeg prøvede det, så ville det gå galt. Og så fik de en, et straffespark, som jeg måske mente ikke skulle have været der. Jo, jeg giver ham godt nok et skub med straffespark. I don't know, en ser jeg jo sikkert, vi taber kampen, og øh... Ja. Kampen er slut. Ja. Jeg har ikke noget at sige. Jeg har sagt det. Hvis jeg lige var ude for at hente noget vand, så tænkte jeg... Jeg ved, om football manager, det er godt. Altså, jeg har aldrig hørt nogen snakke dårligt om football manager, men jeg har æd og sagt med hørt mange flere snakke dårligt om FIFA, og snakke godt om FIFA, så det kunne være football manager i fremtiden. Mojo fodboldmanager. football manager. Okay, så med den forfærdelige kamp over, så har vi to situationskampe her. Vi har en mod Sheffield, og så har vi også en mod, hvad med Leeds, tror jeg, den er. Ja, uh, yeah, Sheffield og Leeds, og så har vi en kamp mod Rangers, og ja, uh, yeah, jeg ved ikke, jeg, jeg regner med en sejr, men jeg vil ikke vi taber, fordi at, uh, jeg var, jeg forventede en sejr mod uh, Salzburg. Det kommer ikke til at ske, så ja, uh, yeah, vi må se. Jamen, uh, Sheffield ligger uh, bundslidt i bunden, det gør det, i virkeligheden har et point på hvad, 14 kampe, tror jeg. Uh, så so her we går mine damer og herre. vi har vores uh, første hold inde her, og uh, vi kunne nok godt spille andre hold stadigvæk, men uh, vi ser, I ser på Husk vi bliver kampen. Jeg skulle nok have på lavet den den kamp der efter som jeg sagde at jeg ville lade ham spille mod. Vi kunne ikke engang. Vi kunne ikke engang med vores første hold. Og vi havde seks skud og de havde to. De havde, de havde to skud på mål. Og to af dem igen. Jamen så er det pause, det vil sige, nu simulerer jeg bare frem, får en masse, hvad hedder det, uh, træningspads klaret, drikker noget vand, og uh, så simulerer vi kamp mod Leeds, selvom burde man simuleret den, når man alligevel, der er, så stor, der er så stor, en chance, at vi kan tage til hvem som helst. Vi kan tage, nu har vi tabt til Salzburg, som er øh, Salzburg, og så har vi tabt til øh, Sheffield, som ligger bundsolid i bunden. Øh, jeg, jeg, tror næsten lige før, jeg, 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 kan, jeg kan ikke tillade mig at simulere dem, eller spille nogle jeg, jeg, tror, jeg, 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 kan ikke, jeg... kan, ikke, vinde nogen kampe ved at spille dem. Jeg kan ikke vinde nogle kampe ved at uh, simulere dem, så jeg er i en fuck-position. Så vi har en kamp mod Leeds, men lige vi har den kamp, så tænker jeg lige, at vi skal lave et nyt holdkort, og det bliver et holdkort, hvor vi laver jeg skal lige så lave et nyt holdkort, og det her holdkort, det kalder vi for Lauritsen, fordi jeg glemte at spille ham i kampen mod, hvad hedder det, Sheffield, hvilket som jeg er ked af, når jeg sagde, at jeg gerne vil spille ham i alle Europa League kampe, plus jeg gerne vil spille ham i de kampe, hvor at det er et dårligt Premier League hold, så nu laver jeg et, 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 et tredje hold, der hedder Lauritsen, og det er basically bare hold, hvor laut er på, fordi jeg suppose, jeg kan, så prøver jeg ikke helt til skulle ændre det, det, så det vil sige, at i den her kamp, så kan jeg bare lige, hvad hedder det, gøre sådan her, på en trup, og så kan jeg lige gå hen og se, uh, Lauritsen holdt det. Fantastisk, det spiller vi, fordi der er én forskel, og det er Lauritsen. Så øh, ja. Så vi hurtigt simulerer, og vi taber, hvor meget? Vi taber 3-0, 2-0, vi taber... Øh, vi vinder 2-1. Wow, vi vandt kamp. Æ, skorer, og, øh, Marlen scorer, og Gabriel scorer. Fair nok. <går> vi kunne vinde. 7-1 skud, og vi vinder 2-1. Heldigvis har spillet Passaccia Rangers 1-1, så det vil sige, vi er stadig på en anden plads. Uh, men hvis vi kan vinde over, hvad hedder det? Hvis vi kan vinde over Rangers og Salzburg kan vinde over Besaks her, så kan vi faktisk lave et rigtig godt hul. Uh, vi skulle selvfølgelig bare have vundet over Salzburg, så vi ikke havde skulle stå i den her situation. Men uh, hvis vi vinder over Rangers, så kunne det være nice. Jeg siger ikke, at Nani Madu kan være grunden til, at vi tabte til kamp, uh, fordi vi havde mange, hvad hedder det, vi havde et helt andet hold på det tidspunkt, men jeg kan se så meget her. Saliba gået i 70, Marlen gået 84, hvilket som jeg synes er vildt fortjent, fordi Marlen har uden tvivl været en bedst spiller indtil videre i sæsonen. Uh, han er gået 84, Guendouzi gået 82, jeg tror Zakaria er gået 86, eller 87, Gabriel gået 81, Tine gået 83, alle er gået op. Laudsen, hvor lang tid går det, før han går 76, for jeg synes ikke, det går sindssygt ud med Laudsen i pc Der går 17 uger, før han går 76, God damn. Ja, yeah. Vi er i gang. Æh, kampen mod, hvad hedder det, Rangers. Jeg forventer ikke noget. Vi tabte til Salzburg. Vi vandt over Besakos her. Vi uh, tabte til Sheffield. Vi vandt over City. Ja, det er en mærkende sæson indtil videre. Så ja, uh, yeah, jeg tror bare, jeg håber på, at vi kan vinde. Men uh, jeg, jeg, jeg tror ikke, at jeg har decideret forventer det. For jeg kunne godt se, at vi taber den kamp her. Men uh, i hvert fald, vi skal i gang. Og uh, forhåbentlig kan vi vinde. Guendouzi. Til Marlon. Og det her, det er alt for nemt. Mine damer og herrer, der står... Marlen, Sakadia og Så, Saul igennem her. Saul og bum, Først tænker jeg, Lars, hvorfor tager du ikke bolden? Bagefter så lader han sådan, sådan en sindssyg redning. Jeg tænker godt nok lige, Lars, hvorfor, hvorfor, hvorfor tager du ikke armene ud, som du må som målmand? Øhm, og så tænkte jeg, nå, ja, okay, fair nok, du er Men øhm, der går man dem her, for Rangers får 1-0. Fair nok. De øh, har spillet bedre, vi har kun haft tre chancer, der røg lige forbi målet. De har haft et skud, øh, godt nok to. Så øh, ja, det giver god mening jo. Øh, det giver god mening. Lars altså det kan godt være, at han har lukket fem mål ind på to kampe i Europa League, hvilket er, virkelig, er det ret dårligt, men han er æd og det med dybt, lavet mange gode redninger. Ja, uh... yeah. og vi kan bare skrue. ja, <laughs> nej. Tæt på, I de skruede der, og uh... Jeg ved, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Altså det her, det er den mærkeligste episode, jeg nogensinde har lavet af FIFA. Uh, vi, vi kan... altså det, det, er så mærkeligt at tænke. Det Rangers og Salzburg. Det er jo bare svære at spille imod dem. Det har spillet mod City of Wolves og ja, ja, Tottenham. Øhm, jeg ved ikke helt, hvad der foregår, men altså, vi har haft tre chancer ind på et, et, tidspunkt på 10 minutter. Der er nok nogen at ja, du skal bare sigt. Øhm, ja, jeg skal jo bare sigte. Jeg, jeg, ved slet ikke, hvorfor det er, jeg prøver det, når jeg udmærket godt ved, at hver eneste gang, jeg prøver... Så hvis... 1 mod en mod en måde, i FIFA 21. Ja, yeah. jeg analyserer chancen lige nu, og der er cirka 0% chance, for at vi skruer på det mål her, fordi han redder bolden. Bum! Wow, I guess not. Men ja, uh, yeah. det, er, det er stadigvæk ærgerligt at se, den eneste måde, man kan skrue på det spil her, det er, hvis du tæt har en en mod mod og du skal bare skyder forbi ham. Man kan ikke rigtig lave nogle fede mål. Jo, hvis du kan finde noget at finde det, men det kan jeg ikke. Jeg kan ikke finde noget at finde det. Så, uh, men en ting, jeg tænker med den her, og uh, det er, at øh, uh, skruer, fordi man er at based, og 1-1. Ja, men øh, vi, vi, vinder stadig så kan ikke, så jeg kan ikke, bruge den her kamp til skid. <laughs> øh, jo, selvfølgelig var det bedre at spille udgjort end at tabe, men altså... Jeg kan ikke det i stedet for. Altså, det er et forfærdeligt resultat. Sakalina, Saul, Daniel Marlen, Daniel Marlen. Åh... Oh, der er ikke rigtig nok kraft med den bold der, men ellers... fint øh, fin aktie, fin forsøg, men øh, Ja, så vi kan noget her. Godt lavet Marlen. Spæs til Saka. Saka her. Lægger en bold ind over til Saul. Okay, ved du hvad, jeg er ligeglad. Hovedstedet er broken i Om man kan så sige, at det er bedre end det er i FIFA 20. Hovedstedet er Hvornår virker R ikke knappen? Jeg holder R inde for specifikt ikke at røre bolden og prøve at holde væk, så vi kan få et målspark. Så vælger han bare lige, ved du hvad? Lad mig lige tage bolden med mig ud over mållinjen. Fordi det er det, R ikke knap gør. Hvis de havde skruet det, så havde jeg, synes, så havde jeg tændt af. Oh my god, Daniel Marlin, vil du please gifte dig med mig? Seriøst, jeg siger det bare ikke, jeg, jeg kan ikke få nok af den her mand. Nej, hvor kan jeg godt lide Daniel Marlin, jeg siger det bare ikke, hvem end der kom med forslaget derude? Hvem end der skrev i kommentaren derude, at jeg skulle købe Daniel Marlen. Tak fordi, at du skrev det. Fordi han har, li han, han har lige, han, reddet os. Også, det, også den hele sæson, så Daniel Marlin gør, jeg, jeg tror, jeg vil gifte med ham. Jeg tror, det er det, jeg vil gifte med ham. Hans andet mål i den kamp her. Hans hvad? Hvor mange mål har han scoret i Europa League? Måske ikke så mange. 5 mål i Europa League. Det er stadig sindssygt. 5 mål på 3 kamp i Europa League. Han har, scorer, han har vores topscorer i Premier League. Altså, Daniel Marlem, det her. Han er en smuk mand. Og vi scorer i sidste, sidste chance i den her kamp. Og ender med at vinde. Jeg er stadigvæk mega irriteret over, hvordan FIFA 21 har været. Men øh, vi vinder. Og ja, øh, yeah, fantastisk. Marlon blev en helt stor held i dag med to score, der sikrer sig, nogen kommentar, han er seriøst den bedste spiller, vi har. Det kan være, at han kun er 44 spillet, og der er Saul, Zakaria, Berndt, det er noget, der er bedre, men øh, han er den bedste spiller, jeg har. Og jeg er ligeglad, at nogen siger, at jeg elsker Donald Marlon, og øh, han, han, vi skal giftes, det skal vi. Øh, vi, øh, vi tager det på øh, en eller anden Randers, han kommer den 26. Den december, og der giftes vi så, der kan komme. <laughs> øh, ej. Nej, så vi kunne ikke se resultatet lige efter kampen, hvilket jeg gerne ville, fordi der, I, I, ved, I kender godt det der lige efter kampen, når man lige har trykket fortsæt til menu eller interview efter kampen, så kommer lige alle de der kampe, der er blevet spillet imens, øh, mens selv er spillet, og så kan man normalt skrue ned, det kunne man så ikke her, fordi FIFA 21, ha, <laughs> det er slet ikke broken. Øh, men, vi får confirmation herude på, at øh, Salzburg, de har vundet på Sarkozy, ja, så det vil sige, vi er rigtig godt, øh, vi gik det sted rigtig godt med, fordi vi skulle gerne være foran Salzburg, det skulle lige have med, men vi har også taget 9 point, dem men øh, det ser rigtig godt ud, så lige at vi bare ikke slutter på en, en tredjeplads, og der er hul dernede på 5 point, så øh, hvis vi vinder næste kamp med dem her over Besaxe her, nej hvis vi vinder Rangers og Salzburg vinder op Bessaxe her, så tror jeg vi burde gerne gå videre, hvis man vi, vil tænke den øh, ikke at tage helt fejl, så ja. Øh, yeah. Men nok okay, om det, her. Det her, det er her i I næste episode skal vi spille imod United, og hvis vi kigger til lige nu, 10, point, eller 10 kampe har de andre hold spillet, så det vil sige, hvis vi vinder United, så kan vi rykke tilbage på en så 4 placering hvilket er det vores mål er, fordi vi gerne ser os lige næste år. Og United, de har også noget at kæmpe for, så det er faktisk en, et rigtig, rigtig stor kamp. Så øh, ja, I ser det dem her. Kunne du godt lide videoen, er du med at til at smide like? Er du nu ikke skrive, hvis jeg kæmper så pris på at gøre det? Vi skal op på 1.300 inden året om. Der er link til mit merch i beskrivelsen, så hvis du vil have noget, så kan du gå ned. Det kommer, det kommer ikke til at, altså, ja, det kommer til at ligge der for evigt. Man kan altid købe den trøje her, så altså. hvis du ikke vil have den nu, så kan du godt vente til om um, et år. <laughs> Men ja, tak for med. Vi har en Peace.